Jeg hedder Ung Cæsar, og jeg er 22 år gammel. Jeg kommer fra en by, der hedder Vejle, og vokser op i et kvarter, der kaldes Finlandsparken. Mange vil definere det som en ghetto. For mig er det mit hjem, og det er det sted, der har været med til at gøre mig til den, jeg er i dag. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Jeg ved heller ikke, hvor jeg ender hen. Jeg ved bare, at jeg er træt at sidde fast. Og jeg vil rigtig gerne frem. Og jeg ved, det er musikken, jeg brænder for, og det er det her, jeg vil lave resten af mit liv. Jeg kommer fra et sted, hvor alle kender alle, og til en vis grad så har alle det også godt med hinanden, og støtter hinanden i hvad end de laver, om det er musik, fodbold eller alt inden for talent. Vi prøver bare at skubbe hinanden frem og have et meget stærkt sammenhold, og gå op i hvordan hinanden har det. At vokse op på Finlandsparken har haft mange forskellige lærerige oplevelser med sig. Der har været optur, der har været nedtur, men der har været med til at danne mig og gøre mig til den person, jeg er i dag. Og nu gik tilbage, hvad den for selv, samt banger, samt etter, der står lige her. Toppen holder ud i FLP. Jeg ser, at de lytter hver gang jeg fortæller. Hvor kan du finde os i vores egen kælder? Som unge, der havde vi ikke rigtig nogen steder, vi kunne være sådan nogle typer som os. Så vi holdt meget til faktisk om vinteren i kælderne. Men det var faktisk der, vi fik mulighed for at udvikle os. Når det kom til vores talent, og når det kom til musikken, så var det der, vi altid havde nogle tekster klar. Vi plejede at mødes og sidde og rap, og så havde den ene eller den anden, hvis ikke alle sammen noget, de ville fremvise. Ellers så havde vi bare altid freestyle og hyggede os og tog det, som det kom, ikke? Hustler sover aldrig. Min EP kommer jo til at hedde Hustler sover aldrig. Nogle mennesker tænker, jamen hvad er Hustler sover aldrig? Det kan jeg godt forstå, at nogen har svært ved, fordi det er et udtryk, der kommer meget fra gaden. Et udtryk, der bliver mest brugt af mennesker, der kommer fra gaden. Altså, at hustle for mig er jo en, der skraver til sig, en, der laver penge. Under alle omstændigheder, lige meget hvordan, hvorledes om du er en mand, der står op kl. 5 om morgenen, arbejder til kl. 5 næste dag, eller om du står under en lygtepæl på gaden og gør dine ting. Altså, for mig er der ikke en definition af det. Det er bare en, der knokler for det, han brænder for, og laver penge ud af det. En, der ikke er flad. En, der ikke sidder fast. En, der har en passion omkring det, han laver. Hustler sover aldrig. Og for mig er det det bedste, jeg nogensinde har lavet, efter min mening. Jeg har oppet mig på alle punkter. Det vil sige, at mine beats er blevet bedre, mine tekster er blevet federe, jeg ligger bedre på beatet, lyden lyder meget renere nu. Jeg er blevet klogere, jeg har lært mange flere ting, som jeg ikke vidste før. Jeg har meget mere erfaring nu, og det føler, at det kan man høre i musikken. Man kan også godt høre, at okay, der er passion omkring det her, han mener det nu, at nu er det seriøst, ikke? Og det synes jeg, at det her projekt, det gør det afklarer det hele for dem, der er i tvivl. Og det viser, at Ung Cæsar, han er en, der er kommet for at blive. Kom med min egen. Kig på min stil, lad kulde design. Sidste på måneden, vi får det til regn.